Velkommen alle sammen til min blog. I dag der vil jeg gerne dele en lille tanke med jer, fordi at nogle af de her opslag, jeg laver en gang imellem, det er jo mine subjektive holdninger omkring et emne, som jeg synes kunne være relevant eller spændende at tage op, og måske sætte lidt tanker i gang hos lige netop dig. I dag der handler det om noget, der er lidt sært, fordi det er faktisk måske en af de mest dobbeltmoralske posts, videoer, blogindlæg, kald det hvad du vil, som du nogensinde ser, fordi i dag handler om, at jeg hader blogger. Undskyld, mand, men det giver jo ikke nogen mening. Du kalder dig også selv for blogger. Og ja, det har du ret i, og det er lige præcis derfor, at det er sindssygt dobbeltmoralsk. Men der er jo nogen, der mener, at dobbeltmorale er bedre end ingen moral. Nej, det er åndssvagt. Glem det. For det er en helt anden ting, vi kan tage fat på et andet tidspunkt med folk, der siger mærkelige ting eller noget, de har hørt. Det kommer en anden dag. Det er slet ikke i tvivl om. Nå, tilbage til emnet. Emnet er lige præcis, jeg hader blogger. Og det er mærkeligt, jo, fordi jeg selv kalder mig blogger, og jeg selv har kastet mig ud i det her eventyr, der hedder bloggeri. Men grunden til, og det jeg mener med, at jeg hader bloggere, det er simpelthen dem, som ikke har noget på hjertet. Dem, som laver de her mærkelige challenges, eller det ene eller andet, og det skal der være plads til. Og det kan også godt være, at det er en del af deres strategi, men jeg synes bare, og grunden til, at jeg synes, det er irriterende, eller jeg hader bloggere, er simpelthen fordi, der er for mange, der laver lort, og der er for mange, der laver ingenting. Det kan også godt være, at du synes, jeg er lort, det kan godt være, at jeg falder i min egen kurve nu, det skal være op til dig at bestemme. Men i bund og grund handler det bare om, at jeg synes, at når folk kaster sig ud som bloggere, det er inklusive mig selv, så synes jeg, at der skal være en strategi. Det behøver man måske ikke at have fra start af, det har jeg også selv haft lidt problemer med, men jeg synes og er blevet skarpere på, at når man laver poster, når man laver indlæg, videoer, hvad det nu måtte være, så skal der være et formål med det. Du skal have tænkt et eller andet igennem med det. Det her, det er til formål at sætte nogle tanker i gang hos dig, så hvis du godt kunne tænke dig at starte din egen blog, så tænk over, hvad fanden det er, du laver. Ha' nu en mening med det, og ha' nu en eller anden form for formål, eller purpose, som man kalder det på engelsk. Det kan godt være, det er fordi, at jeg kommer fra en uddannelse, hvor man snakker meget marketing, og der altid skal være et formål med alt. Det var underligt. Men ikke desto mindre, så synes jeg altså, at du skal tænke lidt over det, du lægger ud. For lad nu være med at lægge. Der er så meget lort på internettet, der behøver ikke at være mere. Og igen, det er jo min subjektive holdning. Jeg kan jo godt synes, at noget er lort. Det kan også godt være, at du synes, at det, jeg laver, er lort. Men ikke desto mindre, så er det min mening, og så synes jeg, du skal tænke lidt over det. Det var dagens indlæg for mig. Jeg håber, du vil tænke lidt over, hvad det er, du poster, hvad det er, du lægger ud. Det behøver måske ikke altid have et formål, men det kommer også lidt an på, hvilken kontekst det er. Men hvis du kalder dig blogger, eller prøver at kaste dig ud i det at være blogger, vlogger eller andet, så have et formål med det, du lægger ud. Og prøv ligesom at se, om ikke du kan give noget videre til ham eller hende, der sidder og kigger på det, du lægger ud. Det synes jeg i hvert fald er meget, meget vigtigt. Så tusind tak, fordi du kiggede med i dag, og til næste gang vi ses. Ha' det rigtig godt. I don't wanna know. You are the one thing, baby. Loving you so.